altitude. There's a decent pair of gloves and, of course, a scarf to prevent you from getting a nasty cold. Det kan godt være, at I synes, at jeg er svin ikke at starte dagen med et bad. Men når jeg er på ski, så bytter jeg rundt på dagens rytme. Ikke for at få lov at sove 5 minutter længere om morgenen, men fordi at de fedtstoffer, som huden producerer, er med til at holde en varm. Og de stoffer, de ryger ud med badevandet, når man går i bad. Altså, man kommer lettere til at fryse, hvis man starter dagen med et bad. Desuden så trænger man virkelig til et bad, når man kommer hjem om eftermiddagen. Wait on your front leg. Gør det aldrig. I need the money.